Morten, det er jo en lidt speciel dag for dig. Du er på vej ind på cykelcenteret her i Faaborg nu. Hvad er det, der skal ske? Jamen, vi skal ind og kigge på den gamle, helt gamle cykeltaxa, som vi startede med i starten, dengang vi var lovlig kørende. Den har de fået op og restaureret, som vi skal ind og se her om et øjeblik. Jamen, lad os gå ind og kigge, hvordan den ser ud nu. Yes. Åh, undskyld. Så blev du fundet. Ja, jeg var lige ude at køre en tur. Her står vi så ved din gamle cykel her. Hvad synes du om den? Det er et godt stykke arbejde, og jeg synes, det er imponerende, at dengang de havde fået den, med de billeder, der så derude, og sådan den står i dag. Det er jo imponerende, at de har udrettet så meget stort stykke arbejde. Det er jo helt vildt alt det gode mad, der er stillet frem her i dag. Ja, det er rigtigt. Det dejlige mad, de her på bordene her i Faaborg Solcenter, de har lavet de her mad. De starter for 2 dage siden, og de er rigtig glade for at lave de her mad, og vise danskere og andre beboerne, at de har de her mad fra deres hjemmeland. Så jeg håber, at I alle har en rigtig god dag. Og hugger jer. Tak. Det er første gang, I sådan for alvor holder åbent hus her på Asylcenteret i Faaborg. Der er jo masser af mad, masser af folk. Hvordan synes du, det er gået indtil nu? Jeg synes, det har været så dejligt at se så mange mennesker. Så mange glade og imødekommende mennesker. Og det har været så dejligt at se vores beboere lægge op til den her dag. De har gjort en enorm indsats, og de har glædet sig helt vildt meget. Mødet med almindelige danskere betyder så meget. Så det giver en kanon god stemning. Og jeg er sikker på, at når vi kommer igen på mandag, så kan vi stadigvæk mærke god stemning. Ha ha ha!